Hej og velkommen til den her video her. For et lille stykke tid siden, der lavede jeg en video, der hed Min hund bestemmer min hvad for en dag, hvor jeg lod træsko hernede. Det er træsko. Goddag, træsko. Jeg lod ham bestemme, hvad jeg skulle have spist en hel dag. Det kunne I rigtig godt lide. Træsko er en stjerne på lært. Så jeg har tænkt, den geniale idé. Hvad med at leve som træsko en hel dag? Jeg har næsten lige fået kappet klunkerne på ham. Derfor han har den her lille rundt om her, så han ikke skal slikke sig i javertusen. Træsko, du måtte slikke tus. Træsko. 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 Du må ikke slikke tusse, vel? Er bøvser du eller hvad? Jeg fik kappet nosserne og fik sådan en hjelm på, mand. Så i dag, der overvåger jeg ham. Det lyder lidt nøje, men der filmer jeg ham hele dagen. Og filmer, hvad han egentlig render rundt og laver. Han sover det meste af dagen, men nu må vi prøve at se. Og så dagen efter, så tager jeg ud og lever som ham en hel dag. Jeg klipper så lige lidt op i det, så vi får det i forskellige, men det er fuldstændig ligegyldigt. Giv et like, hvis vi ser flere videoer med træsko. Men inden vi kan begynde video, skal vi lige ordne én lille ting. Eller det er det egentlig to. Jeg er taget til dyrlægen her, fordi at jeg vil få kappet den med nosser. Ligesom træsko, han fik gjort her for en lille stykke tid siden. Så det er det første, jeg vil gå ind og gøre her for morgenstunden af. Jeg skal ikke engang, fuck, jeg er træt, mand. Så er jeg blevet kastreret. Jeg er lige vågen for narkose, så det er fint. Og jeg har fået min nosser. Jeg har fået med hjem i en pose. Det tænker jeg, så kan jeg altid få, så kan jeg få det sat i igen på et andet tidspunkt. Og så skal vi egentlig videre 24 timer som træsko. En lille hundevalp skal jo have en ejer, ligesom at træsko har mig. Og jeg vidste lige præcis, hvem min ejermand skulle være. Så ham tog jeg op til. Hej Jan. Hvad så? Hvad med Finn? Hvordan fanden har du fundet ud af, hvor jeg bor? Ja, det vil du lige være. Det er Tiv. Det er Tiv, han har fortalt mig det. Det passer ikke, for han, han ved ikke engang selv endnu. Han har ikke engang været heroppe. Okay, jeg har måske fulgt efter dig, Christian. Må jeg komme ind, eller hvad? Hvad? Du er på hovedet? Det er sådan en krav, det er, fordi jeg er blevet kastreret. Mener du det? At Kasper, det er en hundelort, det der. Jeg vidste, du har altid ønsket dig at få en hund. Og så tænkte jeg, at du kan jo ikke tåle hunden, Christian. Nej. Så jeg tænkte, du skal passe mig i 24 timer. Det gider jeg fandme ikke. Det skal du. Kasper, jeg skal til at optage Spillejern. Spillejern kan vente. Nej. Jo. Kasper, du ikke. Kasper, ved du hvad? Har du en kurv, jeg kan ligge i eller noget? Jan, du har altid snakket om, du godt vil have en lille hund. En lille vovi, Jan. Nu er det mig, du har, Jan. Jeg er en lille vovi. Du er sådan en hund, der kan løbe varm, så ja. Så. Jeg er en lille valp, Jan. Så kan jeg gøre en, og jeg er en lille valp. Du kan fandme en stor hund, du er. Så kunne dagen bare starte. I går, træsko! Træsko! Træsko vågner hver morgen i et spjæt. Og løber direkte ud og gør dagens gode gerninger. Men Jan vil altså ikke lade mig skide ud i hans baghave. Træsko er også en lille drillepind, når man skal støvsuge. Så kan han godt lide at rende rundt og gøre, som man ikke kan støvsuge. Rigtig drillepind. Jeg skal drille mig. Hvad laver du? Jeg skal drille dig. Jeg skal drille dig. Træsko sover også til middag, og der kan han sagtens sove i 14 timer. Og så direkte op og æde masser af mad. Hundemad. Men ligesom jeg ikke må skide ud i Jans baghave, så har han heller ikke skaffet hundefoder til at komme og være en lille bitte hundevalp. Sikke en hundeejer Jan er. Træsko elsker at kaste med pind. Prøv at se her, så kaster han. Er du klar? Det er han rigtig god til, når man går ture. Den anden derovre. Noget andet han er god til, det er at skide. Åh, du vil hellere skide. Og så gør han alle de andre hunde. Der er en træsko for helvede, slap sig af nu, mand! Der var en træsko for 16 dage! Det rækte hjem, og så bare drikke masser af vand. Det er træsko. Hvad skal du? Hvad? Jeg skal skide for helvede. Du skal ikke kunne skide udenfor. Jo. Det er fandme for klamt. Du skal ud på tur. Nej, det gider jeg ikke. Christian, hvis du skal lære at have en hundevalp, så er det sådan, det er. Du har altid snakket om, du gerne vil have en hund. Jamen sgu da ikke. Nu lukker du mig ud, og så kan du bare skide. Jan. Ikke dig. Jan,
Jeg skal skide nu. Er du noget tør med? Ej. Kasper? Jan, jeg er en hundevalg. Jeg skal gå efter andre hunde. Jamen, der er jeg ikke nogen. Det gør træskoer. Kasper, det er pinligt, det her. Det er fandme pinligt. Sådan, det siger en hund ikke. Ah, Jan! Stop! Ah, Jan. Nej, stop! Stop! Sådan, jeg er færdig med at spise. Jeg har nogle rester tilbage, som jeg har her. Så plejer jeg faktisk at give træskoen. Så det vil jeg lige gøre nu. Så kan jeg bare give ham den sådan her. Igen, der havde Jan ikke skaffet hundemad til mig, så han spiste her. Jeg fik heller ikke noget af hans rester. Sikke en hundeejer, Jan han er. Træsko, han skal tit ud og gå, for han er bare en lille valpis. En lille bitte hundi. Kan du ikke lave pølser, eller hvad? Træsko siger tit til, at han skal skide. Det er ikke altid, han så skal, når man er ude med ham. Så giver du ikke engang at lave pølser. Det er utroligt med ham, der er. Nej, Træsko, hvad er det? Træsko, hvad er det, du har lavet? Hvad er det, du har lavet? Er det en pølle nu, når vi lige bliver udenfor? Åh, oh, der er hans stik kattens, det her. Jamen. Jeg skal ud og skide igen. Kap, det gider jeg ikke. Jeg gider ikke det der. Jan, det er en halv ud af røvhul på mig. Jeg skal skide nu. Det er fandme klamt, men kan du ikke gå ud på toilettet? Altså, det er nej, jeg er en hund. Jeg skider sgu da ikke på toilettet. Jeg er en lille valp, Jan. Jeg skal skide hele tiden. Prøv at kaste mig sidst, vi er derude. Jeg gider simpelthen ikke, at der er nogen, der råber sådan noget. Nej, sex. Jan, kom så nu. Folk de tror, det her det er sådan en klam sexleje udenfor. Jan, kom nu! Ej, du skal ikke... Kasper, det gør du fandme ikke. Kom, tag dig på. Du skal samle den op for mig. Nej, det gør jeg ikke. Kan du ikke skide? Nej, jeg kan ikke. Men så får de bukser op, ikke? Folk de kommer, det er fucking pinligt. Du har fandme fået mig til at gå hele vejen herned. Ja. Og så kan du ikke skide alligevel. Jeg troede, jeg skulle skide, Jan. Jeg kan ikke gøre for det. Jeg er en lille hundevalg. Ja. Nogle gange skal jeg skide, andre gange skal jeg ikke. Fem minutter. Jeg står her lige en idiot. Pas dig. Kan du få den af mig? Ja, jeg er i gang. Ej, Kasper, hvad laver du? Ej. Det der er simpelthen for klamt. Det gider jeg ikke. Ikke mere nu. Nu gider jeg ikke lege det pis mere. Tag dit bukser op. Jeg gider ikke... Jeg tror ikke, at vi leger. Jeg er en hund. Jeg gider ikke se det her. Du er ikke en fucking hund, Kasper. Jeg har lagt en lort på dit bøde. Jeg smider dig ud nu, Kap. Og du skal ikke komme her igen. Det gider jeg ikke at have. Det er du lige præcis sidste gang, jeg skulle fucking lege kat. Fucking nederen, mand. Og lyg dit bukser op. Jeg ved ikke, om I kan se mig. Om jeg overlever det her. Jeg er bare en lille gav hund nu. Træsko, han har det i hvert fald bag her. Min klokke er en pose. Så håber jeg kan finde noget ly i et sted. Jeg er bare en lille gav hund nu. Jeg fryser helvest her. Jeg ved ikke, om jeg overlever natten over. Det gør jeg nok ikke. Det gør jeg. Eller jeg kunne nok bare tage hjem. De 24 timer må snart være over. Det siger vi altså bare. Jeg tager altså hjem nu. Det er et sjovt der. Jeg er rigtig ondt i din også, at jeg ikke har mere. Jeg er lige kommet ind ad døren og kommet hjem nu. Det er ufattelig mærkeligt ikke at have nogen testikler mere. Dem vil jeg nok lige se, om jeg kan få opereret ind. Så hvis der er nogen derude, der kender en doktor eller en læge, der kan operere nogle nye nosser på, eller de nosser, jeg har, så tag kontakt til kontaktsnavelægekasper.myt. Der kan I kontakte mig. Men det er ikke det, videoen skulle handle om. Jeg vil egentlig bare slutte den af her og sige tak, fordi I så med. Jeg ved ikke, om jeg kan sige tak til Christian, fordi han vil være med, men i hvert fald tak til Træsko, fordi han vil være med på videoen. Jeg har ikke fået noget mad hele dagen. Jeg har ikke nogen testikler, og jeg har det virkelig jeg har ligget ude i regnvejren i halvanden time, inden jeg fandt hjem. Jeg håber, I er nødt til at se med på den her video her. Hvis I kunne lide den, så giv et like. Skriv ned i kommentaren, hvad jeg kan lave med træsko en anden god gang. Jeg glæder mig til om 10 dage, hvor jeg kan tage den her af, så jeg ikke slikker mig på pitten. Hvis I vil komme lige som ham her, han gør, så kan I blive medlem af kanalen. Og hvis I vil komme lige som den her fede kommentar. Wow, sjov væk. Skriv en kommentar dernede, så kan det være, I kommer op der. Skriv ned i kommentaren, hvad jeg kan lave til anden gang, for jeg har snart ikke flere idéer. Jeg er da sprængt fuld med gode idéer. Ja. Ja, men hej hej.